Velkommen til miniserie, jeg har valgt at lave med Overwatch på i alt 7 afsnit, hvor mig og Lucky, vi sidder og kæmper os fra silver op til gold. Og det er simpelthen pisse spændende, og det er en masse kamp, vi vinder, og det bliver bare rart. Så følg med, og kig med, og velkommen. Der er fucking games, Lucky. Yes, yes. Åh, det er et godt Doomfist map, og det er også et godt Ash map. Vi er højere end dem, mand. Pis. Vi er 16-02, de er 15-65. Og vi har en guldspil, eller en guld... Hvorfor fanden er han kun sølv? Vi er helt sølvhold, de har en bronze på deres hold, og vi har en fucking guldrejhold. Jeg bliver så nødt til at være Lucio på den her, men okay. Se om jeg kan bounce på den bil der. Ja, åh! Hey! Og så endnu længere højere, og så bare... Ej, han bliver der. Hvad er vi snigeren? Kan jeg? Ej, det kan jeg sgu ikke, jeg kan ikke holde den. Jeg gæver mig, okay? Ja. Good day, team. Good day to you all. Skal være vi imod her. Winston kan godt blive et problem. Jeg har også en Doomfist. Ja, han kan jeg skubbe lidt på. Fuck, han fik mig sgu. Det var fordi han ramte mig med sin... Shit. Ja, den kommer til at blive hård, den her. Mercy dead. Så er vi masser af liv nu. Det er da godt mærke, det er da rart. Fuck, jeg må smække dig over i hjørnen, mand! Jeg stod bare tævet løs på ham. Det er altid dejligt motiverende at have det der well-played stående på væggen. Og han holdt ikke længe. Fuck, det gik mand. Oh shit! Og han flæbte mig godt nok lige der. Har du mig? Nu er der min. Ej, han er boostet! Har vi stalket hinanden? Jeg er low. Jeg er low. Jeg er ikke endnu. Kom så, Mercy. Ej, ja, Mercy er død. Du er fisk død. 10 player killstreak. Here we go, vi har den. Vi har den, bare rullelokke. Kom. Du kan godt fail rundt og lave pølsearbejde og sådan noget. What the fuck? Døde Mercy, ikke det der? Det gjorde hun sgu. Nej, det gjorde hun kraftedem, ikke? Stay down. Ses, Genji. Don't go too far, don't go too far. De har droppet Doomfisten. De har droppet Doomfisten. Ah, oh, nice. Til fordel for Hanzo. Ja, eller Genji, det er sgu ikke, hvad de har valgt. Nej, Genjun har de haft hele tiden. Jeg har ud igen. Hvor fanden er det? Hvad fanden dræb jeg der? Jeg skød bare ud i luften. Der ramte du åbenbart. Fuck. Ingen. Jeg var god, den der. Ja, det var sgu. Jeg fik lige der. Hold nu kæft, jeg fik en god chat der. Vi har 15 sekunder tilbage, og de har fået max halvdelen af bunden.
Jeg hammer også bare løs på dem, lige snart de kommer ind, altså. Ja. You did nothing, dude. Det gik sgu da godt. Det var da godt, de skiftede væk. GG, guys. That was really good. Nice job, guys. GG, boy. My boy. Det gik satme godt, da du rundt der. Ja, det var rigtig godt, den der. Ja, nu kan vi ikke andet end at vinde, jo. Altså. Vi skal bare rykke. Vi skal bare have mere end to tech. Så kører vi. Så er vi vundet. Så er vi allerede vundet, altså. Det er sgu da så easy win, som det kan være. Det bedste, de kan gøre, det er, hvis de har en bastion, så hvis de sætter den op high, hvis ikke vi lige smutter hen under den, så er punkten, ja. Og den ikke kan skyde ned på os. Ja, true. Skal bare have en sigma. Come on, gold. Come on, gold. Den gav mange kills effekt der, det så jeg ikke. Only through conflict. Ah, det var latten. Ah, jeg har guld elimination, så er det okay. Nej, de holder til det. Så ikke min ego, de holder til det. Jeg har 11. Eliminations. Jeg skal skifte over til Ash, og så kaste en Bob ind i fjeset på dem på et tidspunkt. Jeg tror, jeg prøver Doomfist, og så skifter jeg, hvis det er ikke går. Det er mest det Doomfist hold, det er sådan lidt lige meget. Det er værre, hvis det er et Ash hold. Det gør lidt ondt at miste. Så skifter jeg karakter. Står der nogen derhede? Ja, der står en handsword op. Han er damage boosted. Handsword dead. Det var dumt, det ham der. Det var med. Jeg kan komme væk! Åh, fuck. Jeg er død. Pis. Jeg blev frosset. Giv her DMX. Kan vi point? Er vi allerede? For helvede. Hvorfor laver deres vinsterne også herovre? Han burde beskytte deres punkt. Lad os vinde. GG, guys. Very good. GG. Well fucking done. Ja, jeg optog hele lortet lukket. Nice! Yeah! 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 Oh, jeg kvælder! Sådan der. Ja, det gik også godt der. Be mercy, man. Smæk, man. Smæk med dig. Monkey boy, lige du stod lige skridtet. Ush! Oh man, så får han også lige en fucking flade der, du. Og healing done, lol. Ej, jeg tager sgu. Jeg er nødt til at tage den killstreak der. Den var god. Den var saftig. Ej, on. Det var den. Nå, det var lige 3 W's i streg. Det var 3 victories på linje, du. Yes. Sådan. Det kan vi godt lide. If you career best healing 5365. Okay. Jeg har ikke spillet... Har du aldrig healet mere med Moira, eller hvad? Og det er med Lucio. Fair nok. Tusind tak, fordi I gad at kigge med. I morgen kommer næste afsnit. Vi ses.